Disney Channel-stjernerne giver dig deres bedste råd til et godt venskab. En god ven ved præcis, hvornår de skal træde til. Jeg vil gerne tilbyde dig en samtale om mig. Er det rigtigt? Mm-hmm. Vent lige nu, fordi jeg har ikke haft tid til at forberede mig. Er de sikker på, at de ikke er min tante Ruth? For de har præcis det samme hår på hagen. En god ven er en, du kan nyde de gode ting i livet med. Mere flødeskum, min gode herre. Det vil så man ikke skade. En god ven planlægger de sjoveste pyjamasfester. Sikke en masse tøj til en nat. Nå, men det er ikke kun til mig. Det er også til jer. Og jeg har noget at spise med. Og så har jeg lavet skemaer, der er delt op i 15 minutters intervaller. Skemaer? Intervaller? Og det allervigtigste... pyjamas perfektion med Emilia! Yeah! En god ven er altid klar med en hjælpende hånd. Jeg skal hente en pakke på posthuset for min far, men jeg kan ikke selv. Jeg ved godt, du har fødselsdag, men gider du måske hente den og aflevere den her? Ja da, med glæde. Tænk på alle de gange, du har hjulpet mig, når jeg havde en forstuvet arm. Eller et ben. Eller en ryggrad. Eller tunge. Eller finger. To gange. Eller kraveben. Eller ribben. Eller fod. Tak, Milo. En god ven er en, du kan danse med. Ven er en, du kan klæde dig ud sammen med. Jessie? Ja? Hvorfor er du klædt ud? Wow, du vil gøre hvad som helst for at få seniorrabat i bussen, hva'? Nej, jeg klædte mig ud for at udspionere dig, men det var ikke en dårlig idé. Tak, fordi du altid er der for mig. Selv når jeg ikke vil have, at du er der. Giv Bisse et kram. Og for resten, du er god til at være gammel dame. Selv lugten passer perfekt. Jeg har ikke gjort noget for at ændre på min duft. En god ven støtter dig i din yndlingssport. Jøj! Virkelig god energi, venner. Hey, jeg forstår godt, hvorfor du kommer her. Nu går jeg lige... Det er okay, at du ikke kan lide det så. Nej, jeg går ikke. Jeg henter vores blokke, så vi kan skrive nogle sange. Det her sted er vildt grineren. I'm a man with a ponytail. My barber should be put in jail. Det mente du ikke. Jeg bad et buk. Jeg bad et buk. En god ven kender alle de bedste sange. Tris sagde, at hvis jeg gav hende en pedikyr, så måtte jeg se hendes band, Boynado. De kommer til byen på fredag, og jeg glæder mig slet ikke. Jamen, Boynado er det bedste boyband i verden. It's a Boynado! Jeg forstår virkelig ikke, at folk kan lide den sang. Suser hen overhovedet på dig som en meget stærk virvelvind. Eller en cyklon, eller... It's a Boynado! Kom, så går vi. Vi må hellere lade dig arbejde i fred. Hvad i alverden er det for en alarm? It's a Boynado! En god ven er altid klar på en selfie. Nina! En god ven hjælper til med lektierne. Hvor klamt! Fjern lige de skolebøger, ikke? Jeg sidder faktisk og spiser. Ej, i dag skal vi nemlig tage spat-testen. Skoleprøve og arbejdstest. Jeg tænkte, at Luke måske ville øve sig sammen med mig. Hvis bare Freiner var hjerneceller. Tjek endnu mere ud fra dine venner på Disney Channel.